I forbindelse med det her feltarbejde om digital mobning, så var jeg ude på en skole, hvor jeg mødte den her, hvad har hun været, 13-årige pige, som viser mig sin arme, som er skåret op. Hun har de her karakteristiske ar, som jo handler om, at hun er cutter. Det, der så ruller sig op som historie rundt om hende og de der arme, det er, at der har været sådan en heftig mobbehistorie, og noget af det, der er sket omkring hende, er så, at der er blevet lagt beskeder ud på sociale medier, som handler om, at der er flere, der gentager den her sætning, som kommer nu, som lyder, vi håber, du rammer rigtigt. Og rammer rigtigt går så ud på, at de håber, at hun rammer pultåren, så hun ikke overlever det. Og det er jo selvfølgelig et pænt voldsomt scenarie og en pænt voldsom besked at få. Men udover det er en voldsom besked, så er det også en krypteret besked, som gør, at man skal være tæt på den her pige, og man skal være tæt på dem, der er omkring hende, altså en del af den her gruppe, for at forstå, hvad den her besked, vi håber, du rammer rigtigt, skulle handle om. Hvis man ikke ved den, hvor søren skulle man så vide, hvad det skulle betyde. Det lyder jo ingenting. Vi håber, du rammer rigtigt. Hvad rammer bolden? Rammer nettet? Rammer? Hvad er det, man skal ramme rigtigt? Og den er kun ondskabsfuld, eller kun går kun tæt på hende, hvis man ved, at hun er cutter. Og det, der så viser sig videre i den her sag, det er, at lærerne og de voksne og skolelederen rundt omkring det her, den her sag ender på skolelederens bord. Og han aner jo ikke, han siger, jeg håber, du rammer rigtigt. Det er der mange, der har skrevet, nå, det lyder da som en venlig besked, eller som altså en opmærksomhed. Men der er ikke nogen af de voksne, som ved omkring den her pige og den her gruppe af børn og unge. Der er ikke nogen, der ved, at hun er cutter. Så det er en hemmelighed, som hun, altså ud over det sårende i, altså i hendes perspektiv, det sårende i, at der er nogen, der ønsker, at hun rammer rigtigt, så får de gjort en anden ting med de her beskeder, det er, at de får synliggjort, at de ved, de kender hendes hemmelighed. Og det, der så sker videre, det er jo så, at i de voksnes bestræbelse på at håndtere den her sag og gå ansvarligt ind i den og hjælpe børn og de unge med at håndtere noget, som er blevet til en meget kompliceret sag, så får de jo også travlet op, at hun er cutter, og det er jo det, hun har ønsket, at der ikke var nogen, der skulle vide. Så der er flere aspekter i det.